Det her må simpelthen være min mit yndlingssted i hele verden. Det er så smukt. I dag er en virkelig varm dag. Det er den 6. november. Der er nogle håndværkere, der arbejder på noget, så derfor vil jeg ikke filme så længt op, langt op. Det ødelægger billedet lidt. Men vi er jo ellers oppe på toppen af bjerget, på det der hedder Roberts Mountain Retreat. Og her er jeg taget ned sammen med, ja, der er to mulige ture ned til det der hedder Nancy Penn Center, fordi der ligger deres bogbutik, og hvor man kan købe tøj og sådan noget. Og der er jo så den her anden udstilling, som er den første jeg kender til. Og den skal man bare altid ned og hilse på. Her er vanvittigt smukt, og jeg elsker at være her. Så i dag er jeg kun taget herned for at gå en tur på de her